Rolf Sørensen, vi har nogle seerspørgsmål. Der er en, der gerne vil vide fra din ekspertviden af. Alex Rasmussen, han er blevet hypet meget, og en af favoritterne blandt os danskere. Men er han egentlig så god, som vi går og tror? Jeg er helt sikker på, at han er hører til topfavoritterne. Det er ikke noget, vi hyper på grund af, at vi sender Italien rundt på TV2. Han er reelt en vinderkandidat i dag, og hvis du spørger hans værste konkurrenter, så siger de selv. Altså, alle har ham i top 3. Så alle kan jo glippe på sådan en dag, men jeg tror ikke, det glipper for Alex i dag. Altså, der skal gå noget galt, for han ikke laver topresultat. Og så vinde, det er jo altid svært, ikke? Saxo Bank, de har tre danskere med. Hvem af dem vurderer du gør det bedst i dag? Ja, det er der ingen tvivl om. Det gør Mads Christensen. Han er god til enkeltstarter. Måske en lille bitte smule for teknisk for ham i starten. Men jeg tror på, at han laver et ret godt resultat i dag. Så vil de gerne vide derude, hvem er egentlig bare dagens favoritter helt generelt i feltet? Jamen altså, vi har jo nævnt den flere gange. Altså, det er Taylor Finney, Alex Rasmussen, Kreuziger, Benati, for at nævne nogle af dem, og lidt andre. Men altså, de fire der hører til toppen i hvert fald. Tak skal du have, Rolf Sørensen.